God aften, Helmut Nyborg. Altså, du siger, at Sverige står over for et stort fald i deres intelligens på grund af den her store mængde af indvandrere, og det samme kan altså ske i Danmark. Hvad bygger du det på? Det er et for så vidt ret enkelt regnestykke. Hvis vi tager et land med en gennemsnitsintelligens på IQ 98, som Sverige og Danmark, og man så har immigration fra lande med højere IQ, så vil gennemsnittet i Sverige og Danmark bevæge sig op. Får man indvandring fra lav-IQ-lande, vil det falde. Så enkelt er det. Din grundantagelse eller din grundtese er, at indvandrere fra visse verdensdele, altså f.eks. Mellemøsten og Afrika, er mindre intelligente end os i Europa. Det vil uden tvivl at mange bliver betragtet som stærkt problematisk. Hvad bygger du den her antagelse på? Det er ikke en antagelse, det er et måleresultat. Man har foretaget målinger af intelligens i de fleste lande i verden og kan rangordne dem. Og når man kender et lands gennemsnitsintelligens, hvor utroligt det end må lyde for folk, der ikke tænker på den her måde, så kan man sige, hvordan disse landes børn vil klare sig i PISA-undersøgelsen. Og man kan sige en hel del om dette lands bruttonationalprodukt. Hvad er så løsningen? Hvad skal man så gøre? Jamen, jeg ved ikke, om der er nogen løsning. Jeg er ikke sikker på, at hvis man skal, holde intelligensen oppe i Danmark, hvad skal man så gøre? Jamen, så skal man i hvert fald ikke have større impact af folk med lav IQ-intelligens. Man skulle måske snarere have folk med høj IQ. Men man skal også være klar over, at når man for eksempel siger, vi vil tage de bedste fra udviklingslandene, så udsulter man jo også disse udviklingslande for høj IQ. Og det ved jeg ikke, om vi kan være bekendt. Du har jo tidligere modtaget en alvorlig irettesættelse for din forskning, der viser, at kvinder er mindre intelligente end mænd. Det er i hvert fald en udmelding, jeg ikke bryder mig om. I det her lys, hvordan skal vi så tolke den her kritik, du kommer med? Nej, man skal kigge på tallene, og man skal ikke kigge på, hvad nogen mener bør være rigtigt eller forkert. Og det er det. Det er svaret på det. Ja. Det er jo formentlig også bekendt, at jeg jo selv ankede kritikken til Rådet for Uvederhæftig Forskning, hedder det vist, og de frikendte mig. Og så må man jo sige, så sluttede den sag der. Og lad os så tage den næste sag og bedømme den på dens tal og konsekvenser, ikke på et rygte.